Måske er der en af dem, der tænker, kristendom, det er ikke lige noget for mig. Jeg gider ikke være bundet i et system, der man ikke kan gøre det, man har lyst til. Måske har du fået nok af de kristne mennesker, som siger noget og gør noget andet. Måske gider du ikke længere høre på de her skandaler, som er i pressen med præster, der udnytter små børn. Og så videre. Men i stedet for at kigge på, hvad andre mennesker gør og siger, så prøv at komme til Bibelen selv og høre, hvad Bibelen siger. For Bibelen har et fantastisk budskab. Og jeg vil gerne læse fra Esajas bog, kapitel 61. Og det er faktisk her, Jesus han henter en tekst fra, da han kommer ind i synagogen i sin barndomsby Nazaret. Og prøv lige at høre, hvad Jesus han siger her. Her står det nemlig: Gud, Herrens ånd, er over mig, fordi Herren har salvet mig. Han har sendt mig for at bringe et godt budskab til fattige, og lægedom til dem, hvis hjerte er knust, for at udråbe frigivelse for fanger og løsladelse for lænkede. Så det, han siger her, Jesus, det er faktisk det, at årsagen til, at han i det hele taget er kommet ned her til jorden, det er fordi, han har et godt budskab. Og et godt budskab til fattige, og lægedom til dem, hvis hjerte er knust. Jeg ved ikke, hvordan du har det. Måske har du det ikke så godt i dit hjerte. Måske er det et eller andet, som tynger dig. Men så er det Jesus, han siger, jeg er kommet for, at jeg vil komme et godt budskab til dig. Jeg vil læge dit hjerte. Og det er jo fantastisk. Og så står der en videre, jeg vil udråbe frigivelse for fanger og løsladelse for lænkede. Hvordan kan det egentlig være? Fordi at du troede måske det med kristendom, det var, at man var bundet af et eller andet. Men Jesus siger rent faktisk, at han vil komme og løslade dig og give dig frigivelse. Måske er du bundet af noget, som du ikke synes er så sjovt. Måske er du lænket af et eller andet, som du gør, selvom du ved det ikke er rigtigt. Men Jesus han ønsker at hjælpe dig med det. Og min opfordring til dig i dag er at prøv at give Jesus en chance. Tænk ikke på, hvad du har hørt om kristendom før, men gå til Bibelen og læs den selv. Og bed Guds ånd, selvom du måske ikke tror på det, bed Guds ånd om at hjælpe dig, så du kan vide, hvad det vil sige at kende en person, som er Jesus.